Der er mange ting, der gør, at det er fedt at gå her på Signe. Altså, jeg synes helt klart, at det sociale liv er noget af det, der gør det aller, der er det allerfedeste. Og det er helt klart noget af det, man kommer til at huske mange år frem, det sociale liv. Og forhåbentlig så kommer man selvfølgelig også til at snakke svim med alle dem, man har gået i skole med og sådan noget. Og så er helt klart sporten, hvor man så for mit vedkommende er golfen. Der er det, der kommer til at huske allerbedst. Og så de rejser, man har været på, hvor vi var bare på skiferie til Matrej i Østrig. Og så vores kulturrejse, som gik til Atlanta, hvilket var helt fantastisk. Det var virkelig, virkelig god tur.